Jeg kan godt lide kvinder i høje hælsko. Sådan en styrdesuniform, jeg kan slet ikke styre. Jamen, jeg kan ikke sige nej til dem om min flyver. Det kan jeg ikke. Jeg kan finde på at drikke te i en flyver. Jeg kan slet ikke styre. Og så ved jeg godt, så er der feminister, der sidder i flade sko. Hey, Lange! Det er bare fordi, du har os i dårlige fodtøj, så I ikke overhælder os i kapløbet til bestyrelseslokale. Nej. Det er mig med hulmand, sagt. Det er fordi, det kilder tismanden. Nå, men jeg tænker da selv over, hvad fodtøj jeg har på. Jeg har hår på fødderne. Jeg går da ikke uden for min matrikel i Birkenstocks. Jeg ligner jo kraft det med Frodo, der er på vej til Mordor. Og så er nogle kvinder, der siger, nej, Lange, det er da sexet med mænd i Birkenstocks. Nej, det er ikke. Nej, det er nemlig ikke. Det er også urkvinden, der kommer op i jer. Især en mand med hår på fødderne, så tænker han skal nok holde varme. Jeg tager dynen. Og så når vi er ved at drille feministerne lidt, så skal vi også snakke menstruation. Det kan jeg forstå, det må ikke være skamfuldt mere. Jeg kan kun snakke på egen vej, jeg har intet mod menstruation. Tværtimod, de gange jeg var mest presset i mit liv, det er der, hvor den udblev. Og nu snakker de om, at binder og tamponer skal gøres gratis. Jeg kan ikke se et problem. Med de poder og vatpind, vi har haft på finansloven, det er en tot vat, der vil ikke bedre end den anden. Men nu er det jo ikke fint nok med vat. Nu bløder man jo i kopper. Ja, nu har vi jo good cup, bad cup og lady cups. Og det sidste nye, det er direkte ned i trusseren. Hvad? Der kommer jo til at være ungersvend, der står iført sportssokker og kondom. Der når og bliver ædru efter en bytur, inden de får underskrevet den her 8-sider samtykkeerklæring. Men det er kraftedeme vigtigt, de får skrevet under. For de her menstruationstrusser, de kommer til at fungere som farvepatron ved bankrøveri.